Stine Holberg Fenger. Jeg er vicedirektør i Balder Danmark, hvor jeg startede i 2018. I 2022 der skiftede min rolle fokus til at handle mere om ESG, digitalisering, bæredygtighed og kundeoplevelsen. Med mere end 20 års erfaring fra ejendomsbranchen og mange forskellige områder af ejendomsbranchen, så står det klart for mig, at kimen til Balder Danmarks succes handler om, at vi har motiverede og dygtige medarbejdere. Vi gør rigtig meget for at finde og fastholde ildsjæle, og netop derfor glæder vi os også meget til at byde dig velkommen og introducere dig for dine godt 100 nye kolleger, som alle har det, vi kalder Balderhjertet. Med Balderhjertet, der mener vi, at vi udfører vores arbejdsopgaver med omtanke og respekt for kunder, for samarbejdspartnere og for kolleger. Vi er nytænkende, det vil sige, at vi opfordrer alle til at tænke innovativt, da vi også med den iværksætterånd, vi kommer fra, støtter meget op om vores medarbejderes idéer. Vi tror på, at den korte vej er den bedste vej, i hvert fald oftest, og det gør, at vi udvikler os løbende videre, vi deler viden internt i organisationen. Og sidst men ikke mindst, så tror vi på korte beslutningsveje, på nærværende tilgang og at vi handler ud for lokalkendskab. Fordi nærhed er tryghed, både for kunder og for samarbejdspartnere og for medarbejdere. Velkommen til Balder.